Dette er en guided meditation med fokus på åndedrættet. Forsøg et øjeblik at rette opmærksomheden mod din krop og hvordan den sidder på den stol eller sofa, som du nu sidder på. Mærk, hvordan dine arme de hænger afslappet ned langs siden med hænderne hvilende i skødet. Mærk kontakten med stolens overflade, og hvordan dine fødder de er solidt forankret i gulvet. Dette er en meditation, som du kan bruge, når du har brug for en pause, til at grounde dig selv og til at genoprette roen i din krop og dit sind. Vi vil forsøge at trække vejret ind igennem næsen, følge luftens vej ned igennem luftrøret, mærke lungerne udvide sig, få luften til at fortsætte ned i maven, og måske du kan lægge dine hænder på maven og mærke, hvordan maven den hæver sig, når du trækker vejret ind, og den sænker sig igen, når du puster ud og følger luftens vej, den modsatte vej, og puster ud igennem munden, gerne som om du giver helt slip uden noget modstand, med et suk eller støn. Vi forsøger nu at trække vejret. Træk vejret ind igennem næsen. Følg luftens vej ned i maven. Mærk maven, den hæver sig. Hold luften et øjeblik i maven. Og pust så ud igennem munden. Hold en lille pause, inden du trækker vejret ind igennem munden igen. Hold vejret et øjeblik i maven og pust ud. Træk vejret ind igennem næsen og følg luftens vej ned til maven. Hold vejret et øjeblik og pust ud igen. Hold vejret et øjeblik, inden du trækker vejret ind igen og fortsætter øvelsen. Pause, træk vejret ind igen. En lille pause og pust ud. Hold en lille pause og træk vejret ind igen. Træk vejret ind. En lille pause og pust ud. Send nu dig selv en venlig tanke om, at du lige nu har brugt nogle minutter af din dag på at sende dig selv fornyet energi
og opmærksomhed til din vejrtrækning. Og husk, at åndedrættet har du med dig altid. Det trækker vejret for dig, uden at du behøver at tænke over det, uden at du behøver at gøre noget aktivt. Men at have en fokuseret vejrtrækning, som vi har gjort lige nu, hjælper til at genvinde noget ro og balance i din krop. Og skabe forbindelse mellem dit krop og dit sind. Jeg afslutter nu øvelsen, og du kan eventuelt åbne øjnene, hvis det er lukket, når du er klar til det.